I forhold til den her flokimmunitet, som har været sådan et begreb, som vi alle sammen er kommet på fornavn med, at før vi kan vende tilbage til det liv, vi gerne vil, og som vi havde før, og som vi savner, så skal et eller andet sted mellem 70 og 80% eller sådan noget være vaccineret. Det gælder ikke, eller hvad? Jo, men det bliver jo, flokimmunitet kan opnås på to måder, ved at man bliver vaccineret, eller ved at man bliver syg. Og der er jo allerede måske 10% af befolkningen, som har været syge, som allerede er taget ud af ligningen, eller ud af regnestykket, når vi ser på den her flokimmunitet. Og gradvist så vil flere og flere jo have fået sygdommen og udvikle immunitet. Så længe vi har beskyttet de, som kan blive smittet, og de som kan blive alvorligt syge, hvis de bliver smittet, så gør det ikke noget for mig at se, at sygdommen er i samfundet. Og vi ved fra langt de fleste infektioner, at man får faktisk en bedre og mere langvarig immunitet af at få selve sygdommen, end man får af at få vaccinen. Jeg kan bestemt ikke sige, at det er tilfældet for covid. Vi ved for lidt om de nye vacciner, vi ved også for lidt om sygdommen endnu, men det er en mulighed. Og hvis man ser på det fra det perspektiv, så kan det jo godt være, at den bedste deal for en ung person på 22 år, det er at få sygdommen og få den naturlige immunitet, og så bliver det måske en sygdom ligesom influenza, som vi siger, ja, og muligvis kan man sige, så er det jo ikke engang sådan, at man, når man bliver 80 år, hvis man har været syg naturligt hele sit liv, at man så faktisk bliver så alvorligt syg, som vi ser de 80-årige blive nu. I forhold til din forbehold, eller hvordan man kan udtrykke det, er det så et økonomisk hensyn, altså fordi det vil være dyrt altid at skulle vaccinere, eller er det fordi du er bekymret for, at der er bivirkninger ved det her, som vi først finder ud af om et år eller to? Det er begge dele. Det er begge dele. Og hvad kunne det være for bivirkninger? Hvad er det, man sådan skal tage med sig herfra? Hvad er det, der er på spil? Der er to forskellige former for bivirkninger, som jeg bekymrer mig for. Den ene er den her form for bivirkninger, som vi for eksempel så med svineinfluenzaen og Pandemrix-vaccinen. Der havde vi et meget fornuftigt, synes jeg, konservativt, netop et prioriteringsdiskussion i Danmark, hvor vi sagde, at med svineinfluenzaen så vaccinerede vi ikke alle mod svineinfluenza, ligesom de gjorde i Sverige og Finland. Og der så vi jo, at på den lange bane, så kom der nogle langtidsbivirkninger ud af Pandemrix-vaccinen i form af narkolepsi, som er en sjælden, men alvorlig og invaliderende neurologisk lidelse, som man fik masser af tilfælde, flere hundrede tilfælde af i Sverige og Finland, hvor man havde vaccineret alle, men hvor vi meget bekendt i Danmark kun havde et tilfælde associeret med vaccinen, fordi vi havde den her konservative holdning til at ikke at vaccinere alle, som jeg præcis snakker om, at vi måske også skal overveje i forbindelse med covid. Den anden form for bivirkninger, det er drevet af vores egen forskning i vacciner, og det er, at vi har været frontspidser i at vise, at vacciner også har det, man kalder uspecifikke effekter på immunsystemet og på dets evne til at håndtere andre efterfølgende infektioner. De effekter kan være super positive, så der er for nogle vacciners vedkommende en enormt gavnlig effekt. For eksempel mæslingvaccinen, som ikke bare beskytter mod mæslinger, men faktisk også styrker immunforsvaret mod andre infektioner. Men der er også andre typer af vacciner, som faktisk kan gøre det modsatte, hvor den pris for at få specifik beskyttelse mod vaccinesygdommen, den bliver høj, fordi man får en øget følsomhed over for andre infektioner. Den form for uspecifikke effekter er ikke blevet undersøgt i form eller på nogle af de nuværende vacciner, vi bruger, før de bliver taget i brug, og systemet for at teste vacciner er simpelthen ikke opdateret til at tage den nye forskningsviden ind, så de nye covid-vacciner er heller ikke testet for, om det at få en covid-vaccine for eksempel enten meget positivt, men potentielt også negativt, kunne påvirke evnen til at respondere på andre infektioner. Så de to hovedkategorier af bivirkninger er ting, som jeg på ingen måde siger er der, men som jeg siger, det er heller ikke rigtig blevet undersøgt ordentligt, og det synes jeg, vi skal være utrolig overvågne overfor, netop fordi regnestykket ser sådan ud, at hvis en person har en meget lille risiko for at blive alvorligt syg af den sygdom, som man vaccinerer imod, så er det intolerabelt, hvis den vaccine så har nogle bivirkninger. Hvis man gjorde det, som man i virkeligheden gør, altså starter med at vaccinere de ældre og de mest sårbare i samfundet, og så stoppede op, og så simpelthen ikke gav flere vacciner, vil du så mene, at man kunne åbne samfundet til 2019-standarder, han har sagt, altså til den tid, vi kendte før, og så skulle det nok gå? Ja, det vil være mit postulat, og det vil være det, som jeg vil sige, baseret på data. For hvis vi først kunne trække de sårbare ud, så vil belastningen på dødelighed og sygelighed og på hospitalsvæsenet osv., så vil den jo forsvinde, og så kunne vi jo i princippet bevæge os frit rundt omkring mellem hinanden. Hvad er dit bud på, at man så ikke gør det? Jeg ved det ikke, og det er jo den diskussion, jeg gerne vil have. Det kan jo godt være, at der er nogle gode argumenter, som jeg har overset, men indtil videre, så synes jeg, det er en diskussion, som jeg i hvert fald selv gerne vil tage. Synes du, der er plads til den diskussion og debat?
Det er svært, fordi vi har fået et narrativ, hvor det ligesom bliver taget som en selvfølge, at alle skal vaccineres, og hvor det også næsten bliver betragtet som en smule asocialt, hvis man siger, at det har jeg egentlig ikke lyst til, eller er det overhovedet nødvendigt. Så ja, det er en diskussion, som jeg ikke synes, der er så meget plads til, som den måske burde have. Hvem synes du har skabt det narrativ? Det er svært at svare for. Det virker som om, du har et bud. Nej, det tror jeg faktisk ikke. Altså, det er noget, der opstår i en kombination af frygt for det ukendte og nogle politiske beslutninger, som også skal legitimeres, kan man sige. Og ja, nej, jeg ved ikke, jeg væver lidt her, og det er faktisk, fordi jeg synes, det er lidt svært at svare på. Men narrativet er der, det synes jeg mærker. Og jeg har ikke lyst til at piske en stemning op ved at pege fingre af nogen, men bare lyst til at åbne op og sige, kan vi tage diskussionen, som egentlig, det handler ikke om at genåbne diskussionen, for den har aldrig været der, men kunne vi pause og tage diskussionen om det er nødvendigt at vaccinere alle, og dermed gøre samfundet afhængigt af en vaccine, potentielt for evigt? Jeg synes ikke, at du tøvede, Christine Stabelben. Jeg synes, det gik ret stærkt undervejs. Tak skal du have, fordi du kom og var med her. Selv tak for invitationen.